og velkommen til den her YouTube-kanal. Jeg vil lave en kort præsentationsvideo, og til det, der er jeg få min far med. Yes, og det er rigtigt. Det er mig, der er faren, og det her, det er Mois. Og nogen vil sige, at jer to fra TVS høj. Yes, det er os to. Der har I set os før. Vi er fuld af gak og løjer, men nu har Mois bestemt, at han vil have sin egen YouTube-kanal. Og på den må jeg ikke være med. Ikke ret tit. En gang imellem, hvor jeg får lov. Og så lægger vi, hvis de ikke er alt for pinlige, vores TVS-videoer op. Ja, det gør vi nemlig. Ja, men åbenbart ikke, hvis de er for pinlige. Nej. Mm. Men det vi skal i dag, det er at høre lidt om Mois. Og hvad er Mois von Starutz? Jeg er en dreng på 16 år, og jeg er en nysgerrig og opfindsom dreng. Jeg for eksempel lige lavet et cola-ur. Du har lavet cooleur. Ja. Okay. Du har ikke lavet en rumraket. Så opfindsom er du alligevel ikke, eller? Nej. Okay. Men et cooleur har du da lavet. Ja. Okay. Okay. Sammen med hvem? Markus, Sammen med? min storebror. Alright. I har lavet cooleur. Og den hænger vist lige på væggen der. Jeg ved ikke, om man kan lige se. Det er da i hvert fald noget opfindsom at være. Ja. Mm-hmm. Og sådan en starut som dig, som mange, rigtig mange, der er faktisk flere, der har set os, end der nogensinde er nogen, der har set DK4. Og de har nok bemærket, at Mois han har hjul nedenunder sig. Og det er ikke kun fordi, at du er en doven skiderik. Hvorfor er de hjul der nedenunder dig? Det er fordi, der skete en fejl under min fødsel. Ja, det er korrekt. En fejl var det i hvert fald. Og hvad var fejlen? At jeg ikke fik nok ilt. Lige præcis. Som betød, At jeg blev spastiker. fuldstændig rigtigt. Det er fuldstændig sandt. Du fik ikke hjælp nok, og så skete der en lille loddefejl op i knolden, som gjorde, at dine ben helst ikke vil, som du vil. Nej. Nej. De er ikke gode at stå på. Du kan godt stå på dem. Og de er slet ikke gode til at gå på. Det er de overhovedet ikke gode til. Nej. Nej. Så derfor har du valgt at sætte dig der og blive kørende. Okay. Mm-hmm. Når man sådan vokser op i en kørestol, vokser kørestolen så med? Er den vokset ligesom du har vokset, eller? Nej, så er man jo nødt til at få en ny kørestol en gang imellem. Okay. Og der er vist noget med, at her en af dagene kommer der vist nok en smart ny kørestol, er det korrekt? Ja. Ja, du kan lige fortælle lidt om det. Jeg kan lige hurtigt vise her. Jeg tror, jeg er lidt inde her. Og den bliver rød. Ja, i pigefarver. Eller i racerfarver, vil nogen sige. Ja. Ja. Og den kommer til at dytte hver gang man trykker på en knap. Skal den? Okay. Sådan. Men når man sådan så vokser op i en kørestol, hvordan er ens opvækst så?
den bare været mega dårlig? Nej, den har været mega god. Okay. Så når man så sidder i kørestol af handicappet, så bliver man forkælet. Så får man alt det, man peger på. Man får pomfritter hver dag, man får vingummibamser hver dag, og man får is hver dag, fordi at det er bare synd for en. Nej, jeg får for eksempel kun én portion aftensmad, og så er det grønt for resten, fordi at jeg er på kur. Du er på kur? Så selvom man er handicappet, så skal man også jages på kur? Ja. Og det er i hvert fald godt, at jeg ikke er handicappet. Ja. For så bliver jeg nok også stemt på kur. Ja. Det kan jeg da alligevel heldigvis selv bestemme. Men må man ikke selv bestemme, når man er handicappet? Bestemmer man ikke selv? Jo. Nå. Så der er ikke nogen, der kommer og siger, at nu skal du have tegnet sol på dine knæ. Nej. Nej. Du bestemmer helt selv. Ja. Okay. Perfekt. Så din opvækst har været god. Ja. Og når man har sådan en god opvækst, og går i skole, og er interesseret i mange ting, møder man så også mange venner, og hvis man har mange venner, mødes man så med dem, og hvad med familie? Ja, dem mødes jeg rigtig meget sammen med. De kommer tit og besøger mig. Vennerne og familie? Ja. Okay. Og du vil også, altså, så kommer de bare her, fordi at, de skal dele med dig hjem og svære deres nyvaskede gulv til med din beskidte jul, eller? Nej, de kommer, fordi de godt kan lide at besøge mig. Nå. Og du kommer også hjem til dem? Ja. Fordi at de godt kan lide mig hjem. det er nemlig rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Og når så ikke du har besøg af din familie og dine venner, og ikke er hjemme besøg dem, så går du i skole. Og hvordan er det at gå i skole, når man er handicappet? Hvordan fungerer det? Det fungerer sådan, at jeg bliver hentet med en bus hver morgen. Og så kommer jeg ind i skolen, og så har vi arbejdstimer, og så et par gange om dagen, så har vi nogle pauser, fordi at når man er handicappet, så har man brug for pauser. Okay. Og det fungerer skide godt? Ja. Okay. Sejt. Jamen, nu har vi lært lidt om, hvad du er for en. Ja. Ja. Og vi har hørt lidt om, hvordan det er at vokse op, når man er handicappet. Det kan man fortælle meget, meget mere om. Vi har hørt lidt om skolen. Og så skal vi bare lige høre det her projekt her, som du har startet nu. Ja. Din egen YouTube-kanal, som ikke engang hedder TVS, men hedder /Moris Thy. Ja. Jeg havde nok forestillet mig TVS-hold med stjernen Claus i front, og den ikke så kendte Moris som nu. Men sådan skulle det ikke være. Nej. Den skal hedde /Moris Thy. Ja. Og hvad er det for et sted? Det er Thisted. Ja, det er jeg helt med på. Men kanalen, hvad er det for et sted? Det er på YouTube. Ja, men der er I så inde i YouTube. Hvad skal det handle om? Skal det handle om sprut og damer, eller racerbiler og legoklodser, eller hvad skal det forvente herinde? Det skal handle om racerbiler, helikopter, legoer, flexitracker, togbaner, busture. Okay. Og for sommerlandture og sådan noget. Og sådan nogle ting. Altså sådan, hvad du går og laver i din hverdag. Ja. Men du har snakket om, at der kan også blive plads til TVS-vej. Ja. Please, må det det? Ja, det må du gerne så far. Okay, så Moritz. Nu smutter jeg, og så kan du fortælle dine seere lidt om, hvad det her er for et sted, og slutte det her af.
det er bare det, jeg vil fortælle om. Jeg håber, I har nyt at se med. Vi ses i næste video. Hej.